nu bliver fanget. Nu har vi slippet hende ud. Nej, vi kan sætte dig hen. Nej, Afbød mit fald. Hvad laver du nu? Min urskov. Prøv bare, til vi kommer og redder dig. Eller fanger dig med hvad. Hvordan du nu end ser på det. Det er som om der er nogen herinde, der... Nej. Hvor lugter har underligt. Og så de spiller lige så et brud. Nej, jeg kan se. Nej, det var da noget. Nå, pyt, lad dig væk. Jeg kommer ud til dig! Ja, prøv på. Nej, der er flere. Hej. Sig hej. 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 Godt så. Åh, din lille spæk, og det var du starter med. Jeg prøver så at brænde. Jeg bløder! Hvorfor menstruation? Stine er på menstruation. Hvordan kommer jeg ud? Har du fået menstruation derinde? Jeg kan fløje ind til hende, Helen. Mikkel kan nej. Okay. I don't want to feel. Hej.